Nej, jeg sidder lige og studerer til eksamen, Henrik. Det er ikke så godt lige nu. Noget spændende, Kasper. Jamen, altså, kan det ikke være... Se, hvad jeg har. Det er lyssvær. Hvorfor har du købt et lyssvær? Og se på det, Kasper. Se nu på det. Prøv at se. Prøv at se, hvad man kan. Hvad? Altså, prøv at se den her. Jamen, hvad skal du med den bog der? Nej, hvad laver du? Jeg skal jo bruge det der. Totalt fedt. Jeg skal jo til eksamen i programmering. Lige var det der ødelægger noget. Det er ærligt. Se, Kasper. Man kan få lysværskrystaller i alting nu til dags. Se. Nej, lige ærligt, det mener jeg ikke, det der. Prøv at det er en lighter. Jo, Kasper. Og jeg har skiftet en masse af vores ting ud. Kom og se. Ej, Henrik, for helvede, jeg studerer til den her eksamen. Altså, du kan ikke bare komme og vise mig spændende ting. Farvel!